Hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så vil jeg gerne lige lave en hurtig undskyldning med, at jeg ikke har lavet en video her de sidste halvår, eller mere faktisk. Men det var fordi, jeg havde alt for meget travlt med at have det her semester, og jeg synes også, det var meget besværligt at lave de her videoer, samtidig med, at jeg skulle koncentrere mig om alle de andre ting. Så jeg håber, I vil tilgive mig for det, og ikke desto mindre, så vil jeg stadig gerne prøve at, ligesom, at følge op på, hvad jeg har lavet her de sidste halvår, og hvordan jeg har, og hvordan det er at være studerende bare generelt lige nu. Så jeg håber, I stadig følger med i mine videoer, og jeg håber også, at I vil tjekke mine andre videoer ud i hvert fald. Og den her video, det kommer til måske blive flere dele, hvor jeg ligesom splitter det op, og så forklarer nogle forskellige emner i nogle forskellige andre videoer. Men lige nu og her i den her video, så vil jeg gerne lave en video, hvor jeg ligesom laver en form for, hvor jeg laver en eller anden form for recap, eller hvad kan man det, en resume af, hvordan det har gået i den her semester, og hvad er det, der er i den her semester overhovedet. Så, og selvfølgelig er der andre aspekter på det her, men det fortæller jeg omkring i andre videoer. Så ja, det første ting, jeg gerne vil fortælle jer om, det er, hvad vi har haft som projekt i det her semester. Det, vi har haft, det var et overordnet tema, som handlede omkring fra design til programmering. Ellers var det om, men jeg kan ikke lige huske det. Men bare simpelt handlede om, det var, at man skulle prøve at designe et program, hvor vi så skulle, eller prøve at designe et koncept, og så skulle vi programmere det. Og her var der nogle forskellige emner til, og en af de emner, det var for eksempel en mailklient, som gjorde, at hvis man havde glemt at vedhæfte en fil, så skulle programmet gøre en opmærksom på, at man havde glemt det, hvis man gerne altså ville vedhæfte en fil. Og der var også en anden ting, noget med omkring, at man skulle gøre det lettere at bruge penge, uden at ligesom hive kortet op i lommen, eller bruge penge op i lommen, eller sådan noget i den stil. Så skulle man gøre det nemmere for brugeren at bare tage et eller andet hop i hånden, bare et kort eller sådan noget. Og så skulle man ikke bruge kode eller noget som helst, bare sådan en slags ID. Og så kunne man have, så skulle man bare give penge på den måde. Virtuel penge, tror jeg, den kaldes eller sådan noget, jeg kan huske det. Men min anden ting, der også var gældende for det her, det var en plagiatstjek, som tjekkede om den dokument, man havde skrevet, om den var fra et andet sted fra internettet af. Og det er også et god ting at tænke på, fordi at der er rigtig mange elever, som stjæler fra andre sider af og bare copy-paster det ind i sin egen rapport og siger det i deres egen, uden at citere det. Så ja, i hvert fald det var en af de ting. Men den mig og min gruppe havde valgt, det var en metode til at gøre det nemmere for rejsende at pakke deres kuffert. Og den her har vi så valgt at tage højde for fly. Restriktioner, for eksempel med, at der må kun være så mange antal kilo med i den her kuffert, for eksempel. Eller kufferten var sådan cirka så høj og så høj, og det måtte ikke være større, og ja, nogle forskellige ting, som man skulle putte i, og sådan noget, den skulle sortere det, og sådan noget. Det var i hvert fald sådan noget, vi havde tænkt på at lave. Og i hvert fald i det her semester, der var det så, at vi skulle bruge nogle forskellige remedier, hvad man kalder det. Men man skulle bruge forskellige ting til at udføre det her. For det første så skulle vi lære DMAT, eller diskret matematik, som handlede omkring nogle forskellige algoritmer, og hvordan man brugte algoritmer til at for eksempel at udføre de forskellige programmeringsopgaver. For eksempel så var der en algoritme, som hed bin packing problem, hvor det handlede omkring, at hvor man skulle pakke en decideret, en container, en kasse, hvor man så skulle prøve på at gøre det på den mest effektive måde som overhovedet, som vi så skulle prøve at optimere for eksempel. Det er sådan noget, vi havde lært i DMAT for eksempel. Vi havde også lært omkring nogle forskellige andre algoritmer, hvor vi prøvede at finde den korteste vej mellem to distancer, hvor man havde nogle forskellige, når man havde nogle forskellige ting, man skulle have opnået i den her, for eksempel, så skulle man gå igennem mindst tre veje, før man kunne gå hen til den der position, for eksempel, eller noget i den stil. Der var også nogle andre ting, men det kan I støve meget mere om i et andet, på internet eller sådan noget i den stil. En anden ting, vi havde lært, det var i det her semester, det var et programmeringssprog, som hedder C#, som er et objektorienteret programmering, altså OOP for kort, hvor det handlede omkring, at vi skulle arbejde i klasser, og så skulle vi ligesom opdele programmet i nogle forskellige dele og sådan noget der. Det skulle vi programmere vores projektopgave i, altså i C#. Så det har vi også gjort. En sidste ting, vi havde lært i vores semester her, det var CART, som er computerarkitektur. Og her der lærte vi sådan noget omkring, hvordan assembly-kode fungerer, som er
en form for maskinkode, hvor vi selv kan programmere, hvordan en computer skal fungere helt nede i detaljerne. Og her lærer vi også noget omkring, hvordan binære system fungerer, og hvordan man kan arbejde med dem og lave nogle aritmetiske operationer og sådan der. Og det kan I også prøve at søge på internettet om, fordi at, det er meget spændende, synes jeg i hvert fald. Men i hvert fald så er C-Sharp og DMAT meget vigtigt for os i det her projekt. Fordi at for det første så var vi nødt til at forstå, hvordan de her algoritmer fungerede, men også fordi at vi skulle forstå, hvor hurtige de her algoritmer det var. Og her er det så, det handler om noget omkring stor O af et eller andet for eksempel. Her var vi så nødt til at forstå, hvordan hvordan algoritmen kørte hurtigere, og hvordan den kørte langsommere, hvad for nogle ting, som var hurtigere i den her algoritme, og hvad for nogle ting, der gjorde den, at den blev langsommere i den her algoritme. Men i hvert fald en anden ting var også, at vi var nødt til at lære sig selv, fordi at vores projekt, der var vi nødt til at programmere et sprog, eller programmere et produkt til det her, og der var vi nødt til at gøre det i C-Sharp. Og faktisk så er C-Sharp meget lettere, hvis man kan forstå, hvordan det fungerer. Fordi at det gjorde det meget lettere for os at programmere det her, og hvis man gjorde det i andre sprog, for eksempel i C, bare almindelig C, så ville det bare blive meget, meget svært i hvert fald at gøre det. Så i hvert fald, så det var de ting i hvert fald, man var nødt til at lære i det her projekt i hvert fald. I min næste video her, så vil jeg prøve at forklare, hvordan de tre forskellige fag, vi har haft her, hvordan de var, og hvordan de var for mig, og hvad for nogle bøger, vi skulle bruge til det her. Så det kan være, at I kan få hjælp til, hvad for nogle bøger, I kan læse til, når I selv tænker på at blive en eller anden programmør, eller hvis I tænker på at have den samme fag i hvert fald. Så i hvert fald, jeg er ude for den her video, så vi ses næste gang. Peace!